Jeg fatter ikke en meter. Hvorfor ringer du ikke bare til Peter? Peter. 3, 4, 8, 8, 8. 8 gange 8. 7, 5, 6, 8, 8, 8. 8. Tip til mig. Ring 8 gange 8, og du snakker med Peter. Kan jeg lige sige. Vi har noget vand alle sammen. Dette er en lysereklame. Peter, hvor er han nu? Skal. René, han er bare, woo! Hvis du ser det her, René, så er ben og tager alt, hvad hun siger. Især dem dig. Og Niklas, eller hvad nu hedder det. Du er så sådan lidt, altså der. Ja, vi snakker snart til at stoppe. Men denne video, eller medvirkende i denne video, det var mig, Belsk, Sara, eller Pancake. ja, Pancake, og Flæsje. Så er hun nok. Det er Waffelwoman. Det er waffle. Nå ja. Det er waffle. The Waffle Woman. Det var også det, jeg mente. Hey. Jo. Jo. Spis nogle chips alle sammen og drik noget. Det er chips.